jeg er maskinfører her. Og jeg hedder Peter Larsen, og jeg ejer halvdelen af firmaet sammen med min kone, der har den anden halvdel. Vi driver en lille virksomhed, der hedder Kaskynge ABS, i daglig tale kloakrotte. Vi er 12 ansatte og laver primært kloakker. Vi har den her dejlige traktor, bruger vi primært til kloak på åbent land, til at flytte lidt grus og lidt jord og afmaskine. Det vi bruger traktoren mest til, det er at flytte vores 8,5 tons gravmaskine, eller når vi skal have noget jord eller grus med ud til byggepladserne. Den nye Dynamic Command har nogle meget blødere skift end den gamle Range Command, som vi havde i vores TM190 før i tiden. Det giver nogle meget bedre kørselsforhold, fordi at man ikke ligger og rusker rundt i traktoren lige pludselig. Dynamic Command har en kickdown-funktion, der gør, at når man skal for eksempel accelerere ud af en rundkørsel, den giver ned for at optimere omdrejningerne i forhold til accelerationen. Det er dejligt at køre med Dynamic Start Stop, fordi den selv kobler ud, når man bremser. Vi har købt denne traktor hos Mærsk Fakta. Altså det er Nielsen, som der har været vores traktorleverandør igennem 30 år. Vi havde en ældre model TM190, også i New Holland, som vi egentlig var rigtig, rigtig glade for. Men brændstoføkonomien overbeviste en os om, at vi var nødt til at investere i en ny. Og jeg må sige, efter vi har fået den nye, med den nye gearkasse, har vi fået en helt anden virksomhed.